at sådan noget findes rundt omkring forskellige steder, ikke? Sådan noget, hvor man er hjemme med nogen, men alligevel er det sådan halvt offentligt og halvt privat, ikke? Og det har vi haft mange gode oplevelser med os. Da vi så alligevel skulle lave nyt køkken her for 5-6 år siden, så tænkte vi, så går vi lige ind på Fødevarestyrelsens hjemmeside og ser, hvordan er egentlig reglerne, hvis man vil gøre sådan noget i Danmark, ikke? Og da vi så havde lavet det, og fandt ud af, at det faktisk godt kunne hænge sammen med det liv, vi lever i al almindelighed, så blev vi enige om, så prøver vi at åbne et par dage om ugen, ikke? Og det er så blevet til 3 dage, torsdag, fredag og lørdag, hvor vi har udsolgt et par måneder frem i tiden, hele tiden. Foreløbig har vi fået sild, og det smager fremragende. Og det var også det, vi kunne læse i anmeldelserne rundt omkring. Det var godt ved, at der var nogen, der kom ud, der ikke kunne lide sild før, men det kunne de bagefter. Så man køber katten i sækken, ikke? Fordi man kommer, og så får man det, som jeg har lavet. Så enkelt er det i virkeligheden, ikke? Men ellers så er det meget efter, hvad der nu er. I dag der var der trompetkorsetter for første gang, så dem skal de have i dag. Og næste gang jeg kommer derop, så kan det være, at der er noget andet, så skal de have det, ikke? Men ellers så er det meget sådan, som man spiser sydpå. Det er meget sådan tapas-agtigt, med en masse småting, små skåle og fade og cremer og rygeostsalat og alt sådan noget, ikke? Men det er aldrig helt ens 2 weekender i træk. Den her sild med kørvelcreme, det smager skønt. Sommer. Det er jo så pragtfuldt, og nu gør vejret jo også, at det bliver ekstra dejligt og dansk. Altså, det er næsten det, der falder en ind. Altså, det er jo dansk, og det er smukkest. Noget af det, jeg synes, der har været det bedste, siden vi åbnede det her, det er, at folk kommer ikke, når de går hjem og siger tak for mad. De siger tak for en god oplevelse. Og det gør de næsten alle sammen. Og så gider man jo godt, på sådan nogle betingelser, så gider man jo godt at gøre sig umage, ikke?